Så har du en nem løsning, eller hvad? Ja. Skal du se sin egen flyvning? Det ser godt ud i det der. Kent, det ser altså godt ud herfra, når du rammer et træ. Jeg ved godt, det ikke er så godt for dig, men det giver et godt show.